what's going on over here? Jamen, det kan jeg da godt fortælle jer. Hvad laver Henrik i sin weekend? Det kan I se her. Så er kofterne syet. 11 styks. Jeg startede lørdag klokken 11. Var færdig i dag klokken... Og det er søndag i dag. Klokken 1, siger jeg. Det, jeg mangler, det er, jeg mangler syge knaphuller i. Og lave knapper. Og så mangler der at blive lavet en uld. Og så mangler der at lave vedet, der skal på. Så de kommer til sådan noget. Ja, det er de gamle. Uld og ved. Og så skal jeg lige have lavet nogle knapper. Det går jeg i gang med nu. Sådan det. Det kan være, folk selv får lov til at syge knapper på. Folk får selv lov til at syge ved og ulven på, men jeg skal nok klippe dem ud. Eller Andreas får lov til at klippe dem ud. Og så kommer der sådan noget fisseline på, så man lige kan stryge den på. Og det bliver klister på, og så kan man bare se at rundt syge. Flot. Kan se. Jeg er også træt nu. Det synes jeg. Brug en weekend på det her. Ja, yeah. Men sjov er det jo. Ja. Nu er der også lavet knapper til. Nu giver jeg ikke mere det. Nu er der også søndag. Så. Ciao, ciao.